Kære Gribe, kære GU, kære bandepræsidenter, kære Danmark og kære Hangaround. Rigtig glædelig uge. Om ganske få timer siger vi farvel til 2024 og byder 2025 velkommen. I 2024 har vi været på 2 store knallerture, desuden har vi besøgt Flyvergrillen, og i efteråret var en mindre delegation på karburatorseminar i Kulhuset. Forårsturen bød på besøg til begge vores sjællandske ambassader. I den forbindelse nød vi også 2 færgeture, som var ganske behagelige for både de mere og mindre søstærke. På Rørvig Havn blev vi trakteret af pårørende til egne rækker. Hertil skal siges en stor tak til hele familien Rostrup for deres gæstfrihed. Over sommeren nåede vi også en ekspedition til det danske svar på Bryggen-terrassen, hvor vi dog nåede udsigten til flyvemaskiner i stedet for pramme og dampskibe. På Flyvergrillen havde vi fornøjelsen af at mixe med andre sociokulturelle samfundslag, inden vi besøgte vores nye ambassade på Vibrandsvej, forud for en slap finale på Café Holmblad. Sommerturen gik til Sønderjylland. Vi satte af fra Kolding i retning mod Haderslev. En dag i demokratiets navn, som beviste, at det er en styreform, vi aldrig behøver at genbesøge. Fra Haderslev gik turen til Tønder. En dag, som på mange måder var bemærkelsesværdig. Men også en dag, hvor highlightet komplet overskygger alle andre begivenheder. Her er der naturligvis tale om aftenens sublime middag. Det er svært at sætte ord på oplevelsen, men jeg vil gøre et forsøg. I Tønder blev vi bespist på en beværtning, hvor man allerede under reservationen må vælge, hvad man ønsker at spise. Dette er bare det første af mange beviser på, at det er en institution, som ser sig selv helt i liga med Michelin-restauranterne. Hertil kommer, at man knap når inden for døren, før man bemærker værtindens intense og uafbrudte nærvær. Vores forventninger var naturligvis sat skyhøjt, så det medførte stor begejstring, da vi modtog beskeden om, at intet på restauranten var købt, og at de desuden reducerede whiskysaucen. Den selv samme whiskysauce, som betød, at værtinden måtte forbyde sig selv adgang til køkkenet. Det lød til at være for at forhindre, at hun ganske enkelt spiste al whiskysaucen selv. Der var en klar, tydelig og professionel skelnen mellem front of house og back of house, som lod kokkene arbejde fokuseret og uforstyrret. Det, at vi besøgte restauranten på en stille aften, kombineret med den mondæne indretning, betød, at man uden besvær kunne høre alt, hvad der blev sagt ved bordet, også i adskillige sekunder efter, at ordene var ytret. Dette var også en konsekvens af, at der ikke var musik på restauranten. Men da vi først modtog regningen, betød det ingenting. For så var det tydeligt at mærke, at man ikke skulle bidrage til betaling for koda. Det meste af strækningen til Esbjerg blev tilbagelagt med en gennemsnitshastighed omkring 41,7 km i timen. Vi nød endnu et sublimt måltid fra en foretrukne farvepalette på Perlen Grill, og efter 100 km tilbagelagt i regn og modvind, og under verbale trusler fra adskillige får, var det med stor glæde, at vi ankom til 10.000 kvadratmeter badesjov og svømmeglæde for børn og badedyr i alle aldre. På Svømmestadion Danmark nåede 7 vandgribe på 1,5 time at prøve, den gamle rutsjebane, 3 versioner af det grå dyb, bølgebassinet, det romerske bad, Modstrømskanalen, saunaen og boblebadet. Alt sammen til stor begejstring. I Esbjerg blev vi mødt af forstærkninger, som betød, at vi med fuld bemanding kunne fejre MC's fødselsdag med pyroteknik og vodka Red Bull i lange baner ved midnat. Desuden bød Esbjerg også på begyndelsen på et spændende nyt samarbejde med Cabin. På ruten tilbage mod Kolding mødte vi en af vores mange venskabsbander, som inviterede os på gratis hotdogs og øl. Og på trods af, at en beruset kvinde stillede spørgsmålet, har du sovet på din knaller, din snotvalp, var det en rigtig god oplevelse. En stor tak lyder til Maxi Pilots Tjæreborg. Det vil være en grov underdrivelse at kalde resten af turen til Kolding for en katastrofe, i det den indebar 3 punkteringer på vicepræsidentens knallert, en enkelt punktering på præsidentens knallert og en tabt udstødning fra en forsvarens knallert. Som prikken over i'et var vores præsident, Johan, om aftenen nedlagt med et voldsomt tilfælde af Roskilde syge, som betød, at vicepræsidenten måtte afvikle aftenens præsidenttale. Det blev dog gennemført væsentligt mere elegant end knallertkørslen et par timer tidligere.
Jeg var ikke selv deltager på efterårsturen, men til min ærgelse foregik denne fuldstændig uden knallertkørsel. Udover fraværet af knallerter på efterårets knallertur, har vi også set en bekymrende udvaskning af kerneværdierne i fællesskabet. I det nogen har omdøbt vores messenger-chat for at omfavne en nyfunden interesse i amatørbageri. Havde årets tema været inklusion, var det til at forstå. Men eftersom vi har fokus på mental load, er den slags adfærd lodret divergerende med bandens værdisæt. Men året har også rummet meget godt. Vi er begyndt at køre med 4% totaksolie, og det har allerede givet rigtig spændende resultater i acceleration, topfart og farve på udstødningsgasser. Vi har desuden fået styrket vores marketing markant med nye klistermærker og t-shirts med logo. En stor tak til Sticker-app og Folie på Hjul for de flotte produkter og den omhyggelige produktion. 2024 har budt på et par ændringer i strukturen i og omkring Grottens Gribbe. Vi har blandt andet måttet tage afsked med Jannik og Svetlana. Jeg ønsker ham og Mie tillykke med den nye residens og deres lille Emma. Vi har også forsøgt at tage afsked med en rød Vespa Chow, som i bund og grund nok har voldt mere smerte end glæde i den tid, den har været en del af bandens aktiver, men vi har stadig glæden af den endnu. Derudover vil jeg ønske Emil og Sissel tillykke med deres nye datter, Sommer. Og sidst men ikke mindst vil jeg ønske Tobias og Trine tillykke med deres vielse i december. Det var mig en glæde at overvære begivenheden og bidrage som vidne. I et mere globalt perspektiv har der været valg i USA. Jeg vil gerne ønske min kommende kollega Donald Trump stort tillykke med det flotte valgresultat. Det er dejligt at se en anden velmenende autokrat komme til magten, og jeg vil glæde mig til at følge med i indsættelsen den 20. januar. Kigger vi frem mod 2025, er der flere spørgsmål, end der er svar. Får vi sejlet med de 4 færger og kørt fjorden rundt? Går sommerturen til Nordjylland eller Bornholm? Hvor mange af årets knallerture vil overhovedet involvere knallerkørsel? Vi ved det ikke. Vi ved dog, at vi vil fortsætte vores arbejde med de tryghedsskabende indsatser i forskellige danske regioner, og fortsat kæmpe for at udbrede interessen for veteran-knallerkørsel. Sidst skal der lyde en tak. En tak til de egne, som har taget pænt imod os. Tak til Danhostel for igen at have givet os tag over hovedet. Tak til Circle K for energi til knallerter og gribber. Tak til Knallerkarsten for vedvarende rådgivning. En særlig tak til Johan for det ekstraordinære arbejde med at sørge for forplejning til banden. Både når det kommer til at booke bord på beværtninger, anskaffelse af McFlurries på en knallert i en drive-thru, og når det kommer til anskaffelse af puffbars uden E. coli. Sidst men ikke mindst skal der lyde en tak til dem, der har hjulpet med reparationer og justeringer af knallerter i løbet af hele året. Tak. På den note vil jeg sige tak for et godt 2024. Jeg håber, at 2025 vil bringe jer alt, hvad I ønsker. Rigtig godt nytår til alle andre end gudmedrengene.